Jo, kom nu. Lad os se fødselsbarn synge. Fødselsbarn synge. Hvad skal jeg synge? Du kan bare synge. I love you, baby. Det er min fødselsdag. Ja, okay. Det er godt. Jeg suger hele ballonen. Nej, du gør ikke. Hip hurra, det er min fødselsdag, det er på dag, det går frem og sagde det der. Lang vej fra, sig nu begge dag til mig. Hurra, det er min fødselsdag. Pause. Nå, nej, der er ikke noget, der hedder pause. Vi klipper bare ud. Sådan en dag, sådan den i dag, det skulle være have mange flere have, jeg siger hurra. Det kan være med dig. Hurra, det er min fødselsdag. 2 minutter. Ja, vi kører stadigvæk. Ja, rolling. Jeg glemmer ikke senere. Ja, vi er med. Hvor er jeg kommet til? Hurra, det er min fødselsdag. Og jeg skal sige, jeg hurra for min fødselsdag. Er der ikke noget? Hvad er en serviet der? Kan vi lige have det? 300. Det var ikke særlig godt gået.